ting. Fordi jeg siger velkommen tilbage, det er fordi, at vi lige blev nødt til at stoppe videoen på grund af Gustav lige skudt hen. Ja. Det var trist. Det er bare typisk. Typisk affald. Okay, lad os gå i gang med... Men jeg sidder fast. Hvor er du? Jeg sidder fast i Jeg vandet. redder dig. Ej, druk. Jeg vil dø, Gustav. Hvor er du? Nej! Jeg skubber dig ud. Godt til mor. Skubber dig ud. Skubber dig ud. Jeg har uendeligt bobler, jeg kan ikke dø. Jeg er blevet til en fisk. Jeg kan snart op til overfladen. Jeg kan se det lyset. Hvorfor går jeg så langsomt? Dobbelt. Fordi du hopper dig derovre. Løbe. Join. Jeg kommer ind. Nej, jeg tror jeg kommer ind. Jeg kommer ind. Okay. Jeg dør. Ja, nemlig. Jeg dør. Færdig. Løb. Fuck. Okay, det var også bare fair, hva'? Fanger mig op i hjørnet og skyder på mig af helvedes til. Folk skyder. Døde du? Nej! Jeg troede, han ville voldtage mig. Okay, jeg dræber også mig selv. Shit. Og jeg døde. Der er en deroppe, skynd dig løbe. Jeg var den sidste, der kommer ind, ja. Yes. Du var så heldig, det der. Ja. Kom, Kom, vi falder og så løber vi den samme vej, så vi ikke hele tiden dør. Kig ned, så du kan låse verden fra neden af. Så vi kan se, hvor chestet er. Hvorfor tager du chestet? Fordi chestet kan give mig våben, og våben fører til dræb. Jeg løber bare. Det er altid godt at løbe. Eller skulle jeg sige bare. Jeg kan godt lide, at musikken starter, så slukker den på et tidspunkt. Jeg har taget... Så slukker den omkring på 9 sekunder. Jeg har taget musikken af. Se. Musikken slukker efter... Nu falder vi. Jeg er helt her. Jeg kan ikke finde dig. Jo, jeg kan. Nej, gå væk med dig. Du vil aldrig finde mig. Kom tilbage. Nej. Jeg flyver. Chest. Ding. Gustav, hvor er du? Løb. Hvor er du? Vi må bare løbe. Bare løb. Gustav. Løb. Jeg dør. Jeg kommer til at springe. Jeg løber. Shit. Der er så mange mennesker, der dør. Jeg har fundet en chest. Der er en, der skyder mig. No. Er du død? Ikke nu, men det gør jeg sikkert snart. Jeg fik ham. Dø. Yes. Og der var ikke noget i chesten. Jeg ved, hvor der er chestes. No, Dumbledore. Nå, men så ved jeg, hvor der er en gemt chest. Jeg er blevet sulten der. Sådan der. I'm so hungry. Den har mappet mig ikke været sej. Nej, du må ikke dø. Jeg siger dig, du må ikke dø. Jeg vil heller ikke dø. Så lad det være. Heller ikke dø. Du må ikke dø. Vi skal være de sidste, der overlever. Løb! Spring ud over for bygningen. Han har en maskingeransigt imod mig. Jeg må løbe spot. Den rammer mig. Nej! Han er nu sige. Nej! Jeg skyder om, hvor var du henne? Der er en lige der. Skyder om. MC Reload Game. Jeg spiller lige den her runde her. Så spiller jeg også lige en runde. Lad mig komme forbi, for at jeg kan trykke på skiltet.
Altså, små børn, altså nogle gange. Kan de godt være rigtig irriterende. Små børn altså, hvad laver de? Jeg ved godt, hvad de laver. De rører ved tingene. Og hvorfor sige det? Jeg gør det heller ikke lige nu. Hvad sker der for spastikerne? Altså, der er mange spastikere på Minecraft, så du må være mere specifik. Han tror, jeg er YouTube-videoer viser. Nå, fuck det. Lol, jeg siger alt FK, ikke? Det giver hack. Lol. Flot nok. Og alle ved bare, hvad de gør, ja, ikke? Ja, lukker det der nu. Du ser ikke en fik en til at trykke alt F4. Jeg fandt mad. Jeg vil have kærestene. Jeg fik ikke nogen ting. Så må man da løbe. Au, jeg glemte at lade sådan dør. Super. Løb! Sprint! Han dræber mig! Nej! Det må ikke ske. Nej, jeg lever endnu. Jeg gemmer mig for ham. Er det bare mig, eller er det virkelig nogle retardlamper? Er du gal? Jeg lavede lige en ninja på ham der. Jeg kender mig. Gustav, jeg døde. Okay, jeg er nødt til at gøre det også lige med. Nå. Så er du ikke det værd at sørge over. Hvorfor skyder jeg ikke? Dø! Skyd! Skyd! Det er ikke bedre. Nå, jeg ikke bliver skudt. Ej, hvor fæl. Ja. Nu døde jeg. Kiksen på mig. Gustav ind imod mig, hjælp! Der er en der online. Kom ind i den. No. Du kan nå det. Han er mere nøgen. Her. Han er mere nøgen. Hans forældre ikke fortalt om, hvad han skal bruge. Hvad sker der? Man, det er mine ting. Nej, det er min carrot. Det er mine ting. Jeg fik ikke noget at løbe. Jeg er lige bag dig. Bare bliv ved med at løbe. Bliv ved med at løbe. Løb. Tag trollface. Ja, vi tager trollface. Dø, troll. Det er ikke mig, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Ikke skide i nærheden. Okay. Jeg har ham her. Slå sigt, så skyder du bedre. Så er du mere fokus. Jamen han er for hurtig. Jeg skal lukke. Nej, jeg har ikke blevet skud. Jeg rammer ham. Jeg fik ham. Ja. Du fik ham. Sådan. Men jeg er ikke blevet skud. Wow, ham der. Skyd ham. Wow, dit løb. Han var også scout. Fedt nok. Nej, jeg har sprint på. Løb. Han er diasvær. Jeg fik ham. Du ramte. Ja, han fik mig. Han er diasvær. Jeg tog diasværet. Jeg vinder for os. Jeg skulle faktisk også have valgt cook. Jam. Så havde jeg i mindste fået mad. Jam. Jeg fik mange ting. Du fik også mine kager. Nej, faktisk var jeg fik en bazooka. Nej, det er en rocket. Fuck. Lynet rammer mig hele tiden, det er normalt. Lynet, jo. Den viser, hvor du er. Okay. Lynet viser, hvor I er henne. Okay. Så kan jeg bare følge lynet. Nej, det er ikke normalt.
poster, når vi spiller survival mode, ikke? Så skriver jeg bare, at jeg skal have nogle specielle ting. Shit, jeg er ikke for skud. Hvad skal jeg gøre? Jeg ved ikke. Nej, jeg er død. Også en anden en derinde. Hvad er det her? Folk kan bare blive vilde efter. Der er en der åbner. Jeg løber! Jeg løber! Jeg bliver nødt til at op på bilen og så... Jeg ved ikke om... Jeg ved ikke om jeg kommer ind Kom du i ind? Jeg tror jeg kommer ind i en anden en. Så jeg er ingen sted, der står. Jeg har brug for dig. Kom, vi står her. Og der er du. Ja, og vi alle sammen er her. Jeg elsker at leve dør. Hacker med. Det er min kiste. Det er når Min vi... kiste. Så løb! Løb, hvor er du? Der er du. Bare løb. Løb, inden det der går ud. Jo, og du syge en hacker med. Dræb Hvem hackeren! hacker? Nej, han er bare sprint på. Løb! Troede du, løb. han brugte flyhack eller hvad? Det gjorde en af dem. Han fløj bare den Uden helvede chest. til mig. En sniper! Jeg fandt en sniper. Sniper. Det er bare det der, mand. Jam. Nu får jeg bare lyst til at tabe dig. Nej, lad være, ja. Jeg skal snipe alle. Hvor er du henne? I hvert fald ikke op på vej op i et tårn. Okay. Hvis det er stedet, tror jeg. Og på derfra en Gatardo-vej op til en tårn, mand. Jeg var bygget med en lortevej. Så den skal så hen til den anden stige. Jeg gør det med min pistol. Jeg har bare en sniper. Se din skæve pistol, mand. Du må ikke dø, Jakob. Det må ikke ske. Det her er det Det er sket. Ej. Falder han nedad? Nej, han overlevede. Nej. Fald nedad. Ja. Nok machine gun skud. Ja, jeg har ham næsten ned. Fuck. Mor, Jeg fuck. fandt en til sniper. Klar til own alle. But J Black, what the fuck? Nå, det var den episode. Der er en her. Lad mig lige skyde ham. Det er svært det her. Jeg tør ikke bruge min skud. Har du set WeHouse Channel? Nej. Hvad er det? Den er mega griner. En af hans videoer er nøgen på. What? Søgeskrin. Siger han, jeg har ikke noget tøj på, men det er fordi jeg er så... Ja. Han taler så lavt i videoen, ikke? At man seriøst ikke kan høre ham. Det er helt vildt. Vi lægger en link til hans channel, ikke? Jo, vi gør. Nej! Det skete bare ikke, det der! Det skete bare ikke. Sig hej. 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 Farvel. Vink. Vel, link. Vink. Tjek os. Ja. Subscribe button. Og subscribe til os. Og like. Og lad være dislike. Og skriv, hvad vi skal spille næste gang. Og vi spiller alting. Jeg har fået IP, så skal vi nok prøve at tjekke den ud. Ja. Hej.